Nu så ved at bevise de generelle regnregler. Den første det er h af x lige med k gange f af x. Til starten så sætter vi bare x0 plus delta x ind på x's plads, så det kommer til at hedde k gange f er delta x plus, nej, x0 plus delta x. Og så hernede så sætter vi så bare x0 ind på x's plads, så det kommer til at hedde k gange f er x0. Og så skal vi så minus de to med hinanden, så det kommer til at hedde k gange f er x0 plus delta x minus k gange f er x0. Og fordi k er den fælles faktor, så kommer det til at hedde k gange parentes f er x0 plus delta x minus parentes, nej, f af x, 0, parentes, slutparentes. I trin 2, der skal vi udregne hældningen på sekanten, og det gør vi ved at dividere det her med delta x, så den kommer til at hedde k gange parentes f parentes x 0 plus delta x parentes minus f parentes x 0 parentes parentes, og det dividerer vi med delta x, og fordi k skal ganges med tællerne alligevel, så kan vi sætte k foran, så den kommer til at hedde k gange med parentes f parentes x 0 plus delta x parentes minus f parentes x0 divideret med delta x. Og så skal vi så finde grænseværdien, og det gør vi så ved at sætte lim foran, og det er så delta x gående mod 0. Og så kan vi så se, at delta x'erne går ud med hinanden, og f af x0 går ud med hinanden, så det er sådan set, så det bliver så til f mærke x, og så kan vi sådan set bare tage k'et og rykke ned, så hældning på tangenten bliver k gange f mærke x. Og det her, det er så beviset for h af x lige med f af x plus g af x. Og så i trin 1 skal vi så udregne ændringerne af y, og det gør vi så ved at sætte x0 plus delta x ind på alle x'ernes plads, så den første kommer til at hedde f af x0 plus delta x plus g af x0 plus delta x. Og den anden kommer så bare til at hedde f af x0 plus g af x0. Og så skal vi så minus dem med hinanden, og det kommer så til at hedde f af x0 plus delta x plus g af x0 plus delta x minus f af x0 plus g af x0. Og så er det meget vigtigt at have parentes her rundt om, og så kommer den så til at hedde, når vi gerne vil ophæve parentesen, kommer den så til at hedde det samme her foran. Men så kommer den så til at hedde minus f af x0 minus g af x0. Og så bytter vi sådan set bare lidt om på rækkefølgen, og så kommer den så til at hedde f af x0 plus delta x minus f af x0 plus g af x0 plus delta x minus g af x0. Ja, så i trin 2 skal vi så udregne hældning på sekanten. Det gør vi ved at sige f af x0 plus delta x minus f af x0 plus g af x0 plus delta x minus g af x0. Og det skal vi så dividere med delta x.
Og så bagefter så deler vi dem så op, så de kommer til at hedde f af x 0 plus delta x minus f af x 0 divideret med delta x plus g af x 0 plus delta x minus g af x 0 divideret med delta x. Og i trin 3, der skal vi udregne grænseværdien, så vi skriver lim delta x gående mod 0 foran begge vores brøkker. Lim delta x gående mod 0. Og så går vores brøkker ud med hinanden, så delta x går ud med hinanden begge steder, og f x 0 og gx0, de går ud med hinanden. Så den øverste, det bliver lig med f mærke x, og den nederste bliver lig med g mærke x. Og så har vi udregningen på tangent, nej, udregningen på hældning af tangent. Og det har vi ikke helt endnu, fordi så skal man lige plus de her to, og så har vi hældningen på tangenten. Så det hedder f mærke x plus g mærke x. Og det er så hældningen på tangenten.